Hej, det er Lone fra Krogkunst. Jeg vil gerne i samarbejde med Stoffer Sy præsentere jer for Premiere Plus 2 newsletter for januar 2018. Månedens newsletter kommer primært til at handle om de nye In The Hoop-projekter, der ligger heroppe under Wizard-fanen herhenne. Men allerførst vil jeg gerne lige fortælle jer om en nem måde at finde forskellige shortcuts, genvejstaster på her i vores program. Hvis du kører med Mac, så finder du genvejstasterne i de forskellige menuer. Men hvis du kører med Windows, har du mulighed for at trykke på Alt-knappen på dit tastatur. Og så havner der simpelthen en masse bogstaver heroppe, og hvis du så derefter klikker på det bogstav, der nu står, hvis jeg trykker på S, så ryger jeg direkte ind i den, der hedder Super Designs. Jeg kan også trykke på I, så kommer jeg hen under Stitch Type. S, så får jeg noget med noget Satin Line, og så får jeg mulighed for at indstille den Satin Line, jeg nu skal lave i den her kategori, som den nu er startet på. Det er en nem og en hurtig måde at komme rundt i programmet på. Så det var lige en lille introduktion her i denne måneds nyhedsbrev. Vi skynder os videre med In The Hoop-projekterne. Som sagt, så finder I dem herovre under Wizard-fanen. Hvis du klikker på In The Hoop Projects In The Hoop-ikonet, så får du en wizard frem. Og først så er der kategori, og hvis man klikker på den, så kommer der forskellige versioner af, eller forskellige kategorier frem. Der er bogomslag, der er visitkortholdere, der er novelty, blandet landhandel vil jeg kalde det. Der er pasomslag, og der er telefonomslag. Inden for hver kategori er der et layout, og de har hver deres tema. Og så er der også i nogle kategorier er der en blank, altså en man selv kan fylde ud. Så er der mulighed for hernede at indlæse, i hvert fald når det handler om bøger. Jeg mener ikke pas, den mener jeg, den er. Det er en fast størrelse, så der er ikke mulighed for at indstille hernede, men de steder, hvor det er sådan, det drejer sig, for eksempel en telefon, er der mulighed for at indsætte en bredde og en højde og en tykkelse. Sådan så, at man får et projekt, der er tilpasset den ting, man ønsker at pakke ind. Så er der mulighed for at få, de er godt nok på engelsk, men der er simpelthen mulighed for hernede i bunden at få instruktion på PDF. Når man klikker på den, så kommer der instruktioner frem for den kategori, man nu står i, og jeg stod på phone case, så derfor så er det instruktionerne til phone case, der kommer frem. Jeg har prøvet at lave et par stykker af de her projekter, og jeg forstår umiddelbart ikke, hvorfor der står 5 mm E plus her. Med mindre man siger, at de 5 mm, der står her, det er overskud, der skal lægges til uden for sømrummet. For hvis de bliver lagt til inden for sømrummet, så har jeg i hvert fald haft erfaring for i de projekter, jeg har lavet, at så bliver projektet for stort. Men gør jeg selv den tjeneste og måle efter på jeres, I kan jo gå ind og måle selve jeres broderi, hvor stort det bliver. Og så kan I se inden for sømmen, hvor stor er broderiet inden for sømmen, og så prøv at måle efter på jeres genstand, og så se om størrelsen passer. Det har selvfølgelig også noget at gøre med, hvor tykt et materiale I bruger. Jo tykkere materiale, jo mere plads skal der være inden for sømrummet i forhold til, hvis man bruger tyndt materiale. Så vær lige opmærksom på, at de her 5 mm her, dem vil jeg altså lige tage med et lille gran salt, og så selv måle efter for at være sikker på, at mit projekt får den rigtige størrelse. Og under alle omstændigheder vil jeg umiddelbart prøve at brodere et enkelt eller to projekter op som en prøve, i nogenlunde samme tykkelse materiale, som jeg vil lave min rigtige
mit rigtige projekt i, simpelthen bare lige for at se, hvordan størrelserne de er, sådan så I kan blive dus med det. Men herinde i de her PDF-vejledninger, der står der simpelthen hele vejen igennem præcist, hvad I skal gøre og hvornår I skal gøre det. Super god vejledning, masser af gode billeder, så selvom man ikke er så fantastisk dygtig til engelsk, så kan man godt komme rigtig langt med de her vejledninger. Den lukker vi lige igen. Så har vi også en anden mulighed. Nu prøver jeg lige at lave et projekt. Vi siger simpelthen bare, at jeg kører den her telefon ting her igennem. Jeg siger OK til det. Det jeg mener med at måle, det er, at det mål I har herude, både i bredden og i højden, det svarer til den yderste stikning i jeres projekt. Altså i det her tilfælde telefonomslaget, og det skal selvfølgelig, der skal selvfølgelig tages højde for, at der også skal være en tykkelse her. Så ved telefonomslaget, så skal jeg jo i den her bredde for eksempel, der skal jeg jo have både bredden på min telefon plus halvdelen af tykkelsen på min telefon i begge sider. Og hvis det nogenlunde passer med de der 10 cm, jamen så passer det nok meget godt, at det er den bredde, jeg skal have herover. Og det samme med højden, der skal jeg jo have højden på min telefon plus halvdelen af min tykkelse hernede i bunden, for at se, om det passer. Hvis ikke det passer, så prøv at gå tilbage og kigge på de der 5 mm, der eventuelt skal lægges til. Men jeg prøver lige at gemme det her projekt, fordi så vil jeg nemlig lige vise jer en sjov ting. Eller en spændende, en interessant ting. Når jeg så går ind og finder mit projekt herinde igen, højre klikker på det, vælger print. Table of content behøver jeg ikke, men jeg skal have alle de her forskellige noter, print informationer, printet ud hernede. Når jeg vælger at gøre det, så kan I se her. Så nu lige zoomer lidt ind her nede i bunden. Så kan I se her, at der står, først så skal jeg sy farve nummer 1. Så er der det, der hedder stop nummer 1. Der står add additional material for the front of the case. Altså det betyder, at nu skal jeg lægge mit stof på efter farve nummer 1. Så syr jeg farve nummer 2, 3, 4, 5 og 6. Og så er der stop nummer 2. Der skal jeg så indsætte i det her tilfælde noget blød for på bagsiden af huben og fastgøre det. Og så skal jeg sy noget mere, og så står der der, at jeg så derefter skal lægge mit bagsidestof på. Alt det, der står hernede, det er informationer om, hvilke sting, der er brugt hernede. Men jeg får simpelthen at vide præcist, hvad jeg skal gøre, hvis det er sådan, at jeg printer det her arbejdssheet ud. Super god hjælp til de her In The Hoop-projekter. Specielt hvis det er sådan, at man måske har siddet og arbejdet med det nu her, men så får det lige lagt hen, og så skal til at arbejde med det igen om nogle dage eller uger. Så kan det godt være lidt svært at huske, hvordan det nu lige var, man skulle gøre. I skal være opmærksom på, at den tekst, der ligger herinde, altså med de her stop, den tekst, der er lagt ind, det er noget, der er lagt ind i lige præcis de her broderier. Det kan I ikke forvente ligger i alle applikationsbroderier. Så bare lige så I er opmærksom på, at det er simpelthen noget særligt, der er lagt ind her. I har også mulighed for at gå ind og ændre på visse ting på nogle af broderierne. For eksempel, hvis det er, at jeg bruger min tabulator til at arbejde meget igennem. Heroppe, så kan vi se, at nu er jeg, det kan vi ikke se, men det kan jeg se, at nu er jeg inde i selve broderiet herinde. Så kan jeg højreklikke
Og så får jeg en hel række frem, og jeg kan se, at der både er noget med noget applikation, der er noget multi-wave, og der er noget satingsting og noget trippelsting. Og det, jeg egentlig godt ville ind og ændre lidt på, det var ind i solen. Og der er jeg ret sikker på, at det er noget spiralsting, der ligger derinde. Så jeg prøver lige at klikke på Spiral Fill. Og den har en density på 10. Hvis jeg nu sætter gradient ind på den, og så siger jeg i første omgang bare lige OK. Så kunne I se, at så skete der i hvert fald et eller andet heroppe. Jeg kunne gå ind og lave forskellige andre ting. Jeg kan prøve Spiral Fill en gang til. Jeg kunne flytte den derhen, og så se, hvad der sker. Det skete der ikke ret meget ved. Det er sådan, det er lidt forskelligt, hvad man rammer ind i. Så prøver jeg at putte og tage gradient af. Og så sætter jeg densityen lidt op, så trykker jeg OK, så fik jeg en ny spiral. Så prøver jeg lige at kigge på sandet hernede, det kunne jeg måske godt tænke mig, der skulle ske et eller andet ved, så prøver jeg at højreklikke. Og det tror jeg på, det er det her, der hedder Multi-Wave Fill. Og for sjov skyld, så prøver jeg at sætte motiv ind, eller Use Motif, og så går jeg over på motivfanen. Og så bruger jeg i det her tilfælde bare lige den stjerne, der kommer frem som default. Jeg kunne jo have valgt imellem alle de sting, der ligger inde i programmet, men jeg siger bare OK. Og så har jeg pludselig fået stjerner nede i sandet. Og på den her måde kan man på nogle af stederne, kan man mulighed for at ændre på nogle af stingene. Det er faktisk ret sjovt at sidde og lege med, hvad man kan få ud af det. Jeg kunne også godt vælge at skrive navn. Så går jeg ind i min letterfane, og så skriver jeg Lone. Så skal jeg nok lige vælge en font, der er lidt mindre end det der. Prøv lige at se, hvor stort det der bliver. Det passer da meget godt i størrelsen. Det skriver jeg lige derop. For at vi lige kan holde øje med den her, så giver jeg den altså lige en lidt vild farve. Jeg dobbeltklikkede herover på farvepaletten, og så vælger jeg noget metaltråd, og jeg vælger noget tråd med noget farveskift i, fordi så kan vi nemlig lige holde øje med den herude. Og det er kun for, at vi kan se, hvad der sker herude, for at vi kan holde øje med den. Så går jeg tilbage på min homefane. For at se, hvordan det her broderi det kommer til at se ud, så går jeg op på Player. Og så kører jeg den her igennem. Jeg sætter også lige et fart på. Læg stof på. Og så går den i gang igen. Og så går den i gang med at brodere sand og kaktus. Så kommer solen med spiralen, og så skal jeg lægge noget stof på nu, men jeg har jo ikke skrevet mit navn endnu. Så det kan jeg godt. Det er jo lidt problematisk, at nu begynder jeg at lægge forstoffet på, inden jeg har skrevet mit navn. Så jeg skal simpelthen have flyttet mit navn op, sådan så det bliver skrevet her et eller andet sted i løbet af det her broderi, inden jeg når hertil, skal jeg have skrevet mit navn, for ellers så får jeg jo mit navn syet fast til stoffet og til bagsiden potentielt. Så jeg viser lige, hvordan jeg ændrer på stingrækkefølgen. Der er forskellige måder at flytte rundt på farverne i broderiet. Den måde, jeg bedst kan lide at gøre det på, den måde, jeg synes er mest overskuelig, er ved at kombine alle lagene. Og så kan vi se herover, at mit navn det står hernede i bunden. Så går jeg ind på Modify. Og så har jeg på forhånd fundet ud af, hvor langt jeg skal hen i rækkefølgen. Hvor mange farver jeg skal ind i rækkefølgen, for at det vil være passende at skrive mit navn. Markerer jeg mit navn, og så hernede i bunden, så kan jeg simpelthen flytte min farve, mit navn opad. Og et passende sted vil være at sætte den efter kaktusens broderi, så er jeg i hvert fald sikker på, at broderiet af mit navn vil foregå
inden jeg går videre i processen. Så derfor lader jeg den stå der. Så går jeg tilbage på home-fanen, og så kan jeg gå ind, og så kan jeg trykke på Design Player. Og jeg lader den lige køre lidt hurtigt. Så kan I se, så kommer der, jeg skal lægge noget stof på, og så går den i gang lige om lidt igen, og så syr den. Så begynder den at sy sandet, og så kommer kaktusen, og så skulle mit navn meget gerne komme ind og stå nu, lige om lidt. Det kommer der. Så er jeg sikker på, at mit navn det kommer til at stå, inden jeg syr bagsiden på telefonomslaget fast. Kan se, nu skal jeg lægge forstof ind, og så lige om lidt, så skal jeg lægge bagsidestof på. Så på den her måde sikrer jeg, at mit navn kommer til at stå det rigtige sted. Jeg skal ikke huske, at jeg skal flytte rundt på nogle af broderierne, når jeg er ned til min broderimaskine. Nu er der kun tilbage at gemme broderiet, eksportere broderiet og sy det. Rigtig god fornøjelse.